Opslag med 2 farver er en skæg måde at ligesom lave en anden type opslag på. Jeg har gjort det, at jeg har taget 2 farver. Jeg har lavet en maske med begge farver. Og så har jeg ladet endetråden bare ligge her, fordi nu har jeg 2 tråde, jeg kan arbejde med, som begge 2 er strikketråde, og de er så lange. Så gør jeg det, at jeg laver almindelig krydsopslag med den her metode. Så jeg tager her den blå tråd på min tommelfinger, og den rosa tråd på pegefingeren. Og så laver jeg krydsopslag. Vi tager først den blå tråd, går over og henter den rosa, går tilbage igen, sætter masken op. Det I kan se, det er, at tommelfingerens tråd, den blå, kommer til at ligge nederst, og pegefingerens tråd, den rosa, kommer til at danne masker på pinden. Hvis man skifter undervejs, så kan man få det antal, man vil have hver, så man kan også på den måde lave et skifte i kanten for neden. Det prøver jeg lige at vise. Jeg krydser. Nu har jeg den røde på tommelfingeren og den blå på pegefingeren. Krydser jeg. Nu har jeg igen den blå på tommelfingeren og den rosa på pegefingeren. Som I kan se, nu har jeg skiftet frem og tilbage, og på den måde kan man lave en effekt ved opslag med 2 farver. Den første pind, man skal strikke, bliver vrangsiden af arbejdet. Og når man strikker hen og kommer hen til den sidste, så smider man den maske, hvor begge tråde er på. Så det vil sige, at den skal ikke tælles med i det samlede antal masker, når man slår op.